Jeg var det der barn, der sad ved telefonen lørdag og søndag og ringede til alle mulige og spurgte, og så kunne ringe til 7 i træk, og til sidst ringede jeg til folk, jeg nok i virkeligheden ikke kunne lide at hænge ud med, bare for at have nogen at hænge ud med alligevel, ikke? Mit navn er Andreas Odbjerg. Jeg har lavet et nummer, der hedder Føler mig selv 100. Jeg er et sindssygt restløs menneske. Jeg har altid haft enormt svært ved at være alene. Jeg var i Los Angeles for første gang i sommer, så arbejdede lidt. Jeg havde 2 dage derovre til sidst alene. Ellers var jeg derovre med nogen, jeg kendte. Jeg synes, de der 2 dage var forfærdelige. Altså, hele tiden med at spise noget et eller andet sted og ikke kunne dele oplevelsen med nogen. Min kæreste nu er sådan, har rejst rigtig meget alene og synes, det er super fedt. Jeg får virkelig angst ved tanken, ikke? Det længste, jeg har været alene nogensinde, det var vel næsten de der 2 dage der-agtigt. Alt det, der har værdi for mig på en eller anden måde, det mister sin værdi, hvis man ikke har det sammen med nogen. Der ligger vel også et eller andet metalag i den der sang, at det også er en opfordring til mig selv om, at jeg også er fucking nice, selvom jeg er alene. Falder aldrig jeg mellem byen med mit navn. Og lige der midt på gulvet ved jeg, Føler mig selv 100 handler i bund og grund nok om ikke at give en fuck. Altså, hvor man glemmer, at man har en stor bums i hovedet, eller hvor vi buster de grimmeste moves i verden, men selv føler, at det ser sygt godt ud som sådan en gud på dansegulvet. Den følelse havde jeg sidst i fredags, vil jeg sige. Jeg har opfundet nogle rigtig usle, grimme dansemoves, som vi i hvert fald fyrede af der. Jeg har de sidste 2 år i virkeligheden arbejdet mere som sangskriver, end jeg har været artist. Jeg har arbejdet sammen med Vera og Lortiva på Paris, Malte Ebert, Ankerstjerne. Emil Kruse arbejder jeg meget sammen med. Mit udgangspunkt for at fortælle historier og skrive sange er enten at give håb eller røre folk, sætte nogle ord på nogle følelser, som folk ikke selv kan sætte ord på. Jeg har også skrevet om mit forhold til min far. Jeg tror, jeg modtog 100 beskeder fra folk, jeg ikke kendte, der havde grædt instantly og sendt dem videre til deres forældre for ligesom at få sagt nogle af de ting, som jeg siger, men som de ikke kunne sætte ord på. Og det er i virkeligheden det, hvis man skal tale om en eller anden guddommelighed, eller hvis man skal tale om en eller anden... Ja, men jeg kan ikke lige nu, jeg ved ikke, hvad jeg har sagt. Eller sådan. Det er nok den største udfordring at fatte mig kort, ikke?